var tilbudsjæger. Altid på jagt efter det bedste tilbud. 3:30 mandag morgen, der står vi klar med målet. 6 kilo flæskesteg. Vil I have kold eller varm sviskejuice? Ja, så er der 14 timer og 42 minutter igen, venner. Og sådan gik det til, at smørbart kom på tilbud til kun 12 kroner. Vil du ikke have en casket? Jeg forstår altså ikke, hvorfor vi ikke bare bruger cashback. Cash, hvad for noget? Cashback. Det er meget bedre. Det skal man lige vende sig til. Ja, jeg synes, det er bedre. Det behøver ikke være så svært. Download Cashback med Visa.dk og optjen automatisk penge, når du betaler med Visa. Hanne! Kom nu med hjem. Vi har cashback nu.